U ons kiest het. Senator Honing en jij. Voor warmste hielsten en ünsken. Om een kort nu door. Tot alle dansken. Neer of jaren. Vi brengen een hjertelijk tak. Voor den trofasthed. Og hengivenhed, som fra alle sider har mødt os, vores børn og børnebørn i det forløbende år. Og en særlig tak for de varme ønsker, dronningen modtog under sin sygdom og rekreation. Desværre har det svundne år ikke bragt den ro i verden, vi alle længes efter. Krigshandlingerne i Sydøstasien er ikke forbi, og for nylig har vi været vidne til nye voldsomme blodsudgydelser, med nød og elendighed til følge på det indiske kontinent. Der er grund til at takke alle, der gennem de danske hjælpeorganisationer har søgt at mildne nøden i disse områder. Selvom hjælpen kan synes lille i forhold til de vældige behov, er den dog en værdifuld håndsrækning til mennesker i nød. Vi lever i en brydningstid, hvor vældige kræfter mødes, idealer og traditioner sættes på prøve som aldrig før. Ord som kærlighed og trofasthed, venskab og loyalitet får større betydning nu end nogensinde før. Meget tyder på, at 1972 vil blive et år, hvor skelsættende afgørelser skal træffes. Det gælder både ved egen afgørelse om Europa-samarbejdet og i verdenspolitikken. Danmark vil også i det kommende år gøre en indsats i de internationale organisationer, som vi er medlemmer af, for at skabe afspænding i verden omkring os, og for at afhjælpe den nød, som de ulykkelige krige medfører. I vort eget land er der gjort en stor indsats for at øge den sociale og menneskelige tryghed. Det er mit håb, at vi alle, unge og gamle, i fællesskab kan samarbejde om at fortsætte denne udvikling. Ved årsskiftet sender jeg en særlig hilsen til vores landsmænd i Grønland og på Færøerne, med ønske om fortsat fremgang for deres erhvervs- og samfundsliv. Jeg sender en hilsen til alle i forsvaret og politiet med tak for veludført gerning i det forløbende år. Mine tanker går i denne aften særligt til sømændene på havene og i fremmede havne, og til landsmænd, som i det fremmede er med til at skabe respekt om Danmarks navn. En hilsen sender jeg til de gamle og de ensomme, til de syge i hjemmene og på hospitalerne, og til alle, som er ramt af sorg. Det er min tro, at der hos alle er et ønske om, at Danmarks navn må være agtet og respekteret ude omkring, og at vores land i stadig videre omfang må blive et godt og trygt hjem for alle landsmænd. Måtte vi alle i det kommende år forenes i arbejdet for, at det må være sådan. Jeg ønsker lykke og velsignelse for alle danske hjem i det kommende år. Gud bevarer Danmark.